Jeg vil så fortælle lidt om målstreksforhold. Og målstreksforhold, det beskriver forholdet mellem en tegning og virkeligheden. Så man så tegne det, fordi man kan jo ikke tegne et hus på et almindeligt stykke papir. Men man kan så tegne det i et målstreksforhold, som f.eks. 1:8, som vi gjorde klar. 1:8, det betyder, at 1 cm på tegningen er 8 cm i virkeligheden. Og det vil sige, at når den er 50 på den her tegning, så er den faktisk 400 i virkeligheden, fordi vi har ganget det der med 8. Og samme her, 30 cm på tegningen, den her linje, den er 240 i virkeligheden. Og hvis man nu har en tegning her af en firkant, og man har, den er så 50 på tegningen og 30 der på tegningen. Hvis man så har målene i virkeligheden, der er den 400 cm i virkeligheden, og der er den 240 cm i virkeligheden, så kan man finde ud af, hvad målstreksforholdet på tegningen er, ved at sige, det der tal, altså hvor langt den er i virkeligheden, divideret med tegningen. I det her tilfælde, så giver det jo så 400 divideret med 50, det giver 8. Så det vil sige, at målstreksforholdet, det er 1:8. Man gør det samme her. 240 divideret med 30, det giver også 8. Derfor er det også 1:8.